Vi kører til højre her, ikke venstre. Please, siger han til at køre til højre. Hvorfor? Fordi jeg har ikke lyst til at dø. Sådan lidt derfor. Hvorfor? Spørger jeg igen. Fordi der er Death Star, der er mange soldater den vej. Det var der, mig og Baby døde. Ja. Og det var der, hvor jeg... Åh! Åh! Fuck, jeg fik et chok. Oh my god. Well played. Der lå...